Hej og velkommen til den her video i mit lille hjørne. Jeg opdagede lige, der var det her spørgsmål inde i gruppen Jordens Bevægelser omkring den her frustration over, hvad er meningen egentlig med det hele? Altså den her totale opgivenhed og overgivelse ind i, hvad er meningen egentlig med det hele? Og jeg har gået sådan og både været sådan i kontakt med selve den følelse og den vibration i det spørgsmål her til aften, og det har ligesom sådan rumsteret rundt, også fordi jeg genkender, vil jeg lige sige, i høj grad det spørgsmål, og for mig er det er bare en åbning, det spørgsmål, altså. Og jeg elsker, at det har affødt en masse kommentarer og alt muligt, fordi for mig og formålet med også med gruppen og så videre er slet ikke, at nogen af os stiller sig op og siger, jeg har meningen med det hele, men at de her spørgsmål kan blive foldet ud, og alle de forskellige perspektiver på de spørgsmål. Så tak for at være ærlig og ligesom give udtryk for det, jeg tror mange af os skal genkende, og særligt sådan som verden ser ud lige nu, og de energier, som er så aktive lige nu, handler faktisk rigtig meget om, hvad er meningen med det hele. Og vi har lige haft den her Sol-Pluto-kvadrat, vandbærer energien af, vandbæreren, den filosofiske type, som detacher fra samfundets normer og kigger på det hele udefra og siger, jeg kan se, I har en frygtelig masse i gang her, og hvad er meningen egentlig med det hele? Og Neptun, 29 grader fisk, er også en total opløsning af den her mening. Der er ingenting. Og når vi som mennesker bliver konfronteret med den her nothingness, så kan vi ofte miste håbet, eller jeg vil egentlig sige, at det sætter os derhen, hvor vi mister vores drive, fordi meget af det, vi opererer ud fra, og vores drive kommer fra en eller anden indre ild, eller en indre meningsfuldhed af, at jeg har en plads her i verden, og jeg har et job, jeg skal løse eller klare. Jeg har et mål. Meget Jupiter-agtigt i kvadrat til Chiron i vædderen. Hvis jeg opløser din fornemmelse af det her, så lander vi et sted, hvor at den indre ild på en eller anden måde er blusset af eller slukket, og hvor den her meningsløshed opstår. Og for mig at se, er det et af de smukkeste rum, vi egentlig kan gå ind i. Fordi, som sagt, er det også åbningen til alting. Så det er både ingenting og alting på samme tid. Og vi har ikke en skabelon lige nu, hvor vi kan sige, det her er meningen. Og forskellige systemer igennem tiden har forsøgt at give deres bud på, om det så er religiøse systemer eller politiske systemer, har forsøgt at give mennesket et eller andet billede af, hvad vores funktion her på jorden egentlig er, hvorfor vi er her, og ofte involverer den tidligere form for både spiritualitet og religiøsitet og politiske systemer en eller anden form for smerte i sig, hvor det kommer fra det, jeg kalder dramatrekanten, altså der er en redder og offer og krænker indbygget af det her, så de her dramaer ligesom udspiller sig af, at jeg har svaret på noget, og nu redder jeg dig, og hvis ikke du vil reddes, så krænker jeg dig, eller hvis ikke du passer ind i den her skabelon, så er du kastet ud af det her system. Og
det jeg ser lige nu, både i verden, og det er, at vi prøver, lige nu er der et pullback til noget gammelt, vi kender. Vi prøver at gribe fat i noget af det gamle, som vi kender rigtig godt, fordi det giver os et eller andet element af tryghed. Det giver os et eller andet element af mening, og derfor har vi som mennesker en tendens til at gribe tilbage i en meget gammel værktøjskasse, vi har haft med os i meget lang tid, for at finde svarene, fordi vi ikke tør at stå i den her meningsløshed, vi ikke tør at stå der, hvor vi ikke har svaret. Det er, jeg elsker det sted der, hvor vi ikke har svaret. Fordi det stiller os bare i så... Jeg får lyst til at sige os i en utrolig stærk position. Der er noget omkring det her med at ville... Der er noget omkring det her med at gå ind i... Det her med at ture og gå over i den... Jeg har ikke svaret, og dermed også åbne op for en kreativ energi, fordi det er faktisk ret meget den lige nu, som kan blive et virkelig stærkt sted at befinde sig i den her kreative energi, den skabende energi. Om det så bare er at sidde og male i en malebog, eller I don't know, hvad det kan være. Om det er at prøve at skabe en rytme ved at slå 2 sten mod hinanden, jeg ved det ikke. Men det her med at gå ind i et skaberrum, hvor at vi ikke er bundet op på, hvad er meningen med det hele, eller hvad, men at gå i samskabelse med noget i os selv, vi bare kan mærke, det er den nerve, det er den energistrøm, jeg kan mærke under alt det her, hvor at det lige har været meget mørkt og meget dystert, og vi har Neptun på de her 29 grader, men det der skaberrum, hvor vi går i kreativitetsmode, der er så meget strøm på den energi lige nu, og den åbner for et helt andet univers for os, som er flydende mere intuitivt, men også et univers, som vi måske ikke er så trænet i at opholde os, og at vi ikke helt kan vide, hvad er det egentlig for, hvad er det så jeg skaber, fordi pointen er ikke, hvad vi skaber. Pointen er skabelsesprocessen. Så når vi er, bare for at tage et meget jordnært eksempel, når vi er gravide med et barn, så er det bare en skabelsesproces, som ligesom er i gang sat. Men vi ved ikke, hvordan det ender. Vi ved ikke, hvordan barnet kommer til at se ud. Vi ved ikke, hvad for en karakter barnet har. Vi ved ikke særlig meget andet, end at der er et barn, der er ved at blive skabt. Og det er i den her udveksling af sine omgivelser, udveksling af at modtage indtryk og være i det her mere sanselige rum af den her lukkede livmorpuppe, hvor at det kreative på en eller anden måde får lov til at flyde. Og vi bliver sat sammen af alle mulige tråde og nervebaner og alt muligt, som vi slet ikke har nogen kontrol over eller styr på. Der er bare noget, der er større end os, som på en eller anden måde har forplantet sig inden i os som kvinder. Og som også kan være en meget forvirrende proces, særligt hvis man er gravid for første gang, og hvad er min nye rolle, og hvordan får jeg egentlig det her barn ud i verden, og det er født af noget smerte. Og min pointe er, at der er noget omkring det her smerterum, som vi meget gerne vil undgå. Vi vil meget gerne undgå at ryge ind i det her vakuumpakkede rum, hvor vi ikke kan se klart, vi ved ikke helt, hvad der er, der foregår, og forvirring kan der opstå, og alt det her, som gør os som mennesker utrolig utrygge på en eller anden måde. Men hvor, at når jeg går ind i en kreativ skaberproces, selvom du ikke kan synge, selvom du måske ikke kan male flotte billeder, selvom du måske ikke kan et eller andet, så ved jeg bare, at der er en frisættelse og en energi, når vi tør at tage det spørgsmål, hvad er meningen med det hele,
med ind i et kreativt rum, og så gå balalaikas på det. Altså, så den her eksperimenteren, den her nysgerrighed, den her, jeg kan ikke se, mennesker behandler hinanden rigtig dårligt, meget voldsomt, der sker voldsomme ting på den her planet, der sker voldsomme ting på vores skoler, i vores institutioner, i vores systemer, der er alle de her systemovergreb, der er det her kollaps af noget, men hvor kan jeg, når jeg, hvis jeg ikke har den anden side af mig med, som kan gå ind i den her intuitive, legende, skabende proces af livet, som livet også er. Det er i hvert fald der, jeg lige nu kan se energien ekspandere. Og det er alt sammen afstedkommet af ofte kunstnere, mennesker, der skaber ting, har en eller anden snert af smerte eller noget, der bliver forløst igennem kunst eller kreativitet. Der er en nerve af det. Og der er en nerve af, når vi går i samskabelse, så er der sådan en proces, vi ikke kan forklare. Vi er bare i energien, vi er bare til stede med det, der nu er, og det vi kreerer. Og for mig er det en stor del, om det så er at gå og nusse i haven om sine planter, eller lege med sine børn, eller sådan det der meget jordnære skabelsesrum. Om det er at lytte til noget smuk musik og gå ind i en eller anden billedverden. Alt det er for mig, jeg skulle til at sige meningen med livet, men det er i hvert fald en del af livet, som ofte kan forsvinde, når ting bliver meget alvorlige, når ting bliver meget tunge, når vi bliver meget fanget i den del af os, som føler meningsløshed og håbløshed, og den her depressionsagtige tilstand. Og nogle gange skal vi simpelthen bare have absolut lov til at være i det rum, indtil vi ikke skal være i det rum længere. Og det kan vi ikke nogen af os svare på, hvornår vi er færdige med. Men jeg ser det som en stor del af spirituel opvågning, er, at det rum findes, det rum eksisterer, og det er en fase, hvor at vi virkelig kan føle, at vi er mørke og slukkede. Det er en fase, hvor vi kan mærke enormt meget frygt og dødsangst og alt muligt andet. De fleste af os vil helst være over i en boble af evig taknemmelighed og kærlighed og alt det her. Men vi ved også godt, at når vi er ude for virkelig voldsomme ting i vores liv, hvilket spirituel opvågning på en eller anden måde altid er kickstartet af, fordi vi bliver klar over, at der er et eller andet her, hvor jeg bliver tvunget til lige nu at se nogle dybder af livet, som jeg absolut ikke har lyst til at se. Og de dybder af livet er desværre bare også en del af det liv, vi er her i. Jeg griner ikke, fordi det er sjovt. Jeg tror, det er sådan en lidt tragikomisk, fordi at jeg også har været igennem og er igennem de her forandringsprocesser, som hele verden på en eller anden måde er i gang med at slå en eller anden koldbøtte. Og igen, når vi bliver presset derud, kan der være en tendens til at gribe fat i noget, vi kender. Men jeg ser også energien som værende, at det er meningen, at du skal gribe ind i dig selv på en eller anden måde. At der findes noget inde i dig, som kender dig, får jeg lyst til at sige. Der er noget inde i dig, som når vi går lidt dybere i de her lag, kan få lov til at trække vejret, også selvom det lyder helt forfærdeligt, men der kan komme nogle sider af dig til syne, som det er meningen, at du skal tage dig rigtig godt af, og på en eller anden måde give den krammer, som de sider af dig selv måske ikke har fået, på de tidspunkter, de skulle have været der. Og der er også noget omkring det her med at tillade sig selv
at mærke alle de her følelser af ubehag, fordi hvis ikke de kommer op, og vi ikke erkender dem, så får de lov til at leve videre som en eller anden form for skygge under os, som vil blive ved med faktisk at tage ilten og tage modet fra os. Så det at gå ind i de her steder og stille sig nysgerrigt, og virkelig også erkende, at jeg har ikke svaret på, hvordan vi kommer videre. Jeg har simpelthen ikke svaret. Jeg ved det ikke. Jeg er forvirret. Jeg er ensom. Jeg kan blive ramt af meningsløshed. Jeg ved det simpelthen ikke. Og overgive sig til den tilstand. Jeg tror, det er det, jeg prøver at sige. Det er meget plutonisk, det her. Altså Pluto, the dark lord of the underworld, hersker over alle skyggerne. Vil have os til at erkende de her sider af det menneskelige sind og det menneskelige system af, at nogle gange bliver vi presset så langt ud, at det eneste svar, vi egentlig har, er overgivelsen til vores tilstand. Det er ofte, når vi har så meget modstand på, jeg må ikke føle meningsløshed, jeg må ikke føle sådan depressionsagtig, jeg må ikke føle frygt, jeg må ikke føle alle de her ting, jeg må ikke føle lysten til at være så vred, at man bare har lyst til at pande alle mulige idiotiske mennesker ned. Og altså alle de her sider af os selv, som vi meget hurtigt lægger låg på, og hvor vi skal være lidt pæne i det. Så i stedet for at give alt det lov til at få et kreativt udtryk, altså simpelthen bevæge det igennem kreativitet, for det kan være et voldsomt magisk sted. Så det er vel egentlig det, jeg prøver på at formidle. Det er at ture at erkende, være i den her form for meningsløshed. Og det er ikke the end of the end. Det føles sådan, men det er det rum, der kan udfoldes og få lov til at bare stå åbent. Jeg ved det simpelthen ikke. Jeg ved ikke, hvad meningen med livet er. Jeg ved det ikke. Og lad mig så blive kreativ. Og jeg tror, det er det, jeg prøver at sige på måske en lidt lang og indviklet måde. Men for mig er det i hvert fald et sted, jeg kan gå hen og gå i skabelse. For det er som om, at når jeg frisætter mig selv fra den byrde, det er at slæve rundt på det store spørgsmål af, hvad er meningen med livet, så kan der også opstå nogle andre ting samtidig. Der kan opstå en eller anden form for magi, jeg ikke havde set komme. Og det er det der med at være forberedt på, at universet kan godt tage røven på os. Og vi kan stå helt derude og føle os allermest afklædte og nederen og grimme og alt muligt andet. Og tænke, det er kun november. Nej, ikke engang november. Det er kun slutningen af oktober, vi er engang i november. Og al den her skorpionenergi, alt det her virkelig dybe, dragende, mystiske mysteriet med livet. Ja. Det er så vigtigt et sted at være. Så det vil jeg egentlig bare gerne ære for dem af jer, der er det sted, for mig selv, som også kan ryge derhen og være der, og har været der en del. Så vil jeg bare gerne ære det herfra og sige, I get it. Og jeg kan se, når vi kigger ud, jeg kan godt se, at det her, det er jo madness. Altså det er så voldsomt og så skørt og så sindssygt, og vi ved ikke, hvad der er rigtigt og hvad der er sandt, og hvem der siger sandheden, og hvad sker der egentlig, og er vi egentlig i krig, er vi ikke i krig, er der droner, er der ikke droner, der er voldsomt meget energi, og måske vigtigt at sige, gaslighting, og for dem, som måske ikke lige ved, hvad det er, så er det, hvis nogen står og siger, at det her er rigtigt, og flere af os kan stå og tænke,
jeg kan ikke rigtig mærke det rigtigt, det ser ikke rigtigt ud, men at der er en, der bliver ved med at insistere, men det er sådan her. Det er sådan her. Se på det her, det er sådan her. Så gaslighting handler om, at der er en uoverensstemmelse imellem det, vi får fortalt, og det, vi kan mærke. Og når man er udsat for lang tid nok af den her form for manipulation, så kan vi til sidst ikke mærke, hvor vi selv er. Det er faktisk en opløsning af det, at kunne mærke os selv, og mærke vores intuition, og mærke livet, at hvis tilstrækkeligt mange står og siger, at det ser sådan her ud, og vi kan mærke, at sådan ser det nok i virkeligheden ikke er. Hvis jeg nu bliver ved med at insistere på, at himlen er lilla, og mange nok bliver ved med at sige, men den er lilla, men jeg står her og kan se, at den er blå. Den er lilla. Og det er noget, som vi regenererer igennem familier, systemer, alt det her, og det er noget, der er indgroet i os som værende, at når jeg lytter til mig selv, og hvad jeg kan mærke, så er det højst sandsynligt forkert. Så den kognitive dissonans, der er imellem den oplevede virkelighed, det jeg får at vide, og det, der foregår inde i mig, skaber en enorm split i mennesker. For hvis der er noget, de her strukturer, vi alle sammen befinder os i, hvis der er noget, der kan være en trussel i forhold til det, så vil der være den her division og divide. Og der vil være det vil måske afføde det helt store spørgsmål, hvad er meningen med livet? For hvis jeg står her udenfra, som udefra kommende, og kan se, det ser da helt tosset ud, det derinde, og nogen så opfører sig, som om det er det mest naturlige i hele verden. Det er det mest naturlige i hele verden, at udsætte hinanden for lidelse, at putte hinanden ind i meget rigide systemer, at slå hinanden ihjel for religion, at blive ved med at insistere på at kalde alting tilbage i en gammel form. Så det her med at have autentiske individer, som tænker selv, mærker selv, som går det, der er deres vej, det de kan mærke inde i sig, og måske stikker ud. Og alle de her børn nu, som får stress af at være i de her systemer, det gennemsyrer på en eller anden måde det hele, det her systemforfald. Og derfor kan vi heller ikke, eller det kan vi godt gøre, hvis det er det, vi skal gøre, men jeg kan bare sige, jeg har ikke brug for igen at adaptere et system ind, som ikke kan tåle, at der bliver sat spørgsmålstegn ved, eller som ikke kan tåle, at jeg går en anden vej, som ikke kan tåle, at det er egentlig mig, der bestemmer, hvad jeg vil og ikke vil i det her liv. Så vil det være sådan. Men det er det, vi er på vej ud af, og derfor giver det også nogle gevaldige ryg lige nu. Og derfor ser den gamle verden ud til på en eller anden måde at blive ved med at formere det samme monster, som vi har fodret i så lang tid. Men det er altså også mørkest lige inden daggry. Og det er ikke fordi, jeg tror, at alting vil være magisk anderledes, når vi træder ud på den anden side af det her. Jeg tror, der kommer til at virkelig at være nogle kampe, der skal tages for os individuelt og som menneskehed, når først vi har Neptun og Saturn, som sammen træder ind over tærsklen til vædderen, som er det mest, det er forkert at sige egocentriske tegn, fordi det er det sådan set ikke. Det er ikke på den måde, men det er det mest rungende I am-tegn, der er. Det er den indre flamme, den indre ild, det er den individuelle rejse. Det er den, de her planeter kommer og skubber på, og så har vi samtidig Pluto, der skubber på for en gennemtravling af vores sociale strukturer og vores måder at være mennesker med hinanden på, samtidig med, at vi har Uranus bullerbassen. Så hvis ikke det skulle larme nu, så ved jeg simpelthen ikke, hvornår. Og hvis ikke vi skulle nu stille spørgsmålet, hvad er meningen med det hele, så ved jeg sådan set heller ikke, hvornår. Fordi det er meget relevant at tage med
i os selv og mærke den afmagt, der kan ligge i det spørgsmål, og være i den. For jeg tror virkelig på, at noget nyt er ved at blive født i os. Der er en ny flamme, der er på vej. Men det vi mærker lige nu, er det, der er inden. Og det er den her nulstilling. Så, alright. Jeg havde egentlig også tænkt, at jeg ville tale en lille smule om tidslinjer og synkroniciteter og talsynkroniciteter og sådan noget. Men jeg tror simpelthen, at det her, det var det, der skulle siges lige nu. Og det, som egentlig nok lige vækkede noget i mig, hvilket var så fedt. Så tak for det, og tak for jer. Hej.